Hej med jer derude. Hej med jer. Der er krise, og der skal spares, hvor der spares kan. Jeg er simpelthen lige løbet hen til noget internet fri. Nu er det ved at være sidste chance, hvis du skal have fat i nogle revybilletter med 10% rabat. Og det er ved at være sidste chance. Husk lige, det er den sidste uge, vi kører Early Bird-kampagne nu. Og jeg skal have nogle Early Bird-billetter. Så skal du til at skynde dig. Early Bird-billetter. Hvor du kan spare 10% på dine revybilletter. Man kan spare 10%. Kampagne den udløber den 9. oktober. Det var 9. oktober, der udløber Early Bird. Den 9. oktober, så er det bare om at komme ind på nyk-revy.dk. Skynd dig ind på nyk-revy. Så skal man bare ind på nyk. Revy.dk. Og vi ses i Revykøbing. Jeg håber, vi ses i Revykøbing. Og selvom du har fået billetterne 10% billigere, så lover jeg og resten af holdet, at revyen bliver 100% hver aften. Vi glæder os til at se jer. Vi ses. Hej hej. Boom.